Ja. Hvor er du vanvittig, mand? Jamen, det er for sindssygt. Hvad er det, vi sidder og lyder til? Hej alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag, der skal vi spille Fortnite med Mathias Hjort, Pete og Oliver. Oliver og Mathias har været med i Paradise. Jeg ved godt titlen, der står, at Pete han også har været med i Paradise. Men det har han altså ikke. Han har været med i et andet teamprogram, som er De Sjældne Danskere. Tre virkelig søde og sjove personer. Og skal vi se, om jeg kan carry dem i Fortnite, eller om det faktisk er dem, som carrier mig. Jeg har måske nok en lille idé om, at det er nok mig, der skal op og have den store rygsæk på. Hvis I godt kan lide at lave sådan nogle videoer her og spiller med nogle personer, som har været i fjernsyn og så videre, så husk lige at give den her video et like og subscribe. Ellers har jeg gerne sige, husk at bruge kode Tonse. Hvor lander vi, gutter? Læse, okay. Og I råber bare, så skal jeg nok komme flyvende og hjælpe jer. Jeg tager huset her ved siden af, kan jeg det? Men dark. Yes. Jeg har sgu dræbt en, venner. Shit! For fanden! For pokker i sæken, mand! Hvordan kan jeg ind et sted, hvor der ikke er noget båd? I bare rolig, jeg finder dit reboot, og så har jeg dig. Det er bygget. Jeg dræbte ikke mere, Jo, så må vi gøre noget. Ja, okay. Hvad fanden sker der? Hvor er du her, Oliver? Oppe på huset, lige foran dig. Vi skal så. Jeg har Pete's kort nu, så kan vi reboot ham, når det er. Hvad sker der? Jeg har en lightpack til dig, Oliver. Hvad sker der, altså? Hvorhen er der nogen? Jeg kan ikke se dem. Jeg har dræbt en mere. Vi har sgu en mere. Jeg har lige wipet det hele hold her. Der kommer flere, Hvorhen? Kommer med en bil. Jo, du skal ikke skyde mig, bro. Du skal... Jeg har aldrig set så mange kugler blive skudt på mig før. To døde her. Hvad sker der, far? Jeg mærker nogen. Jeg kan ikke mere være det her for dit spil. Du er maskinen. Nej, du løber der. Skal du penge? Han er der. Han er død. Ja, jeg har altså ikke styr på, hvordan man pikker nogen, drenge, bare lige så I ved det. Det er fint nok. Det var du vundet. Jeg har faktisk engang vundet en solo. Har du det? Ej, det siger lidt om, hvor dårligt I har været, dem jeg har spilt med. Torpse, er der en eller anden? Har du problemer? Ja. Jeg kommer. Jeg har ikke flere Mads. Der er nogen, der skyder herovre ved mig. Hvor man ikke lever du med en? Jeg har min ilde. Der er en herovre. Jeg har nokket en. Nu skal Oliver altså på tur. Man down, vi har man down. Gå over mod dem der, gå med over mod Pete. Kom over, Pete, kom over, Pete. Vi får den, der er crashet. Vent, hvad? Ja. Hvor går der lige? Nej. Kan I ikke også se, jeg ikke er i spillet mere? Jo. Det blev bare smidt ud. Okay. Okay, Oliver, svøm ind. Vi tager den. Du kan ikke blæse ham. Nej. Der er en her med et liv. Så er jeg inde der nokke herovre. Jeg fik hele teamet. Jeg har den her solo. Hvordan kommer jeg så ind til jer? Det er de også. Vi invited dig bare igen. Lige nu der har vi mission på, at vi skal have wins her. Tak for at spørge her. Anton også en for reality. Nej, det er han sgu ikke. Jo. Jeg har fået luksusvinden. Og dansk mand. Ja, det er mig. Ej, hvis der er fandme nogen, der skulle være med. Ved du hvad, Pete? Du vil faktisk kopere på Speedos og høre hvorfor. Fordi den sidste originale H2O Marine Blå, de findes kun i størrelse small nu og medium, for jeg har kæmpe subtil i Danmark. Så vil du faktisk kunne bruge de originale Speedos at gå i. Og det er en fræk sag, jeg lige vil tælle. Ja, Oliver vil også gerne gå i Speedos, men han må ikke få sin kæreste. Det ser man sgu da ikke. Hvorfor må du ikke det for din kæreste? Og vi kender alle sammen det der, når man skal prøve. Nej, Tonse, mand. Hvorfor skulle jeg tage den blum? Ja, det var dårligt. Jamen, jeg tabte, fordi I andre ikke var med, så tænkte jeg, okay, vi er nødt til alle sammen at være med. Men det er simpelthen ikke pas, vi ikke kan vinde. Nu må vi lige, det laver vi om på nu. Der er nogen lige her, vi også, ved du hvad, jeg tror det. Hvem fanden tog lige mit kæld? Hvad fanden tog lige, Mikkel? Det var i hvert fald ikke mig. Jeg står med en pistol og headshotter ham, mand. To overvind! Okay. Jeg har gået 12, mand! Let's go, Pete! Så får jeg fandme 12 og 12, mand! To kills på dig. Let's go. Du er en maskine, Pete. Det er jo altså professionel Fortnite og FIFA-spiller lige om lidt, jo.
Ja, jeg ved ikke, om man kan blive bygget det hele, men jeg tror... Hvad er bedst, blå eller grøn skræk? Blå. Ja, vi har haft mig. Der er noget, der ikke søger. Ej. Peter, han er altså solo carry her på os. Det er en maskine, jo. Sikkert. Jeg fik også en der. Oh my god. Jeg laver lige en shakedown herovre, det gør jeg ikke. Jeg har nakket to herovre. Ja, jeg har lige nakket tre herovre, tror jeg. Jeg kommer ind, jeg kommer ind dutto. Kom så, Oliver. Der er nogen, der har små potions. Et shot? Jeg har et liv ham der. What? Hvem fanden fik jeg dem? Men what? Eksploderede den eller sådan noget? Jeg skulle bare smække på. De er hurtigt til at skulle i to. Vi skal have nogle kills. Jeg når aldrig med. Jeg kan... Hvad fanden er det der, I flyver på nu? Hvor er der en UFO? Er du med eller hvad? Kom her, Goddard. Kom op. Kom. Trotse for saken. Bare join mig. Hvad der? Der flyver vi. Trotse for helvede. Sindssygt. Vi ser nogen. Nej, der er ikke den eneste her. Oliver, kom. Kom, vi skal afsted. Hvor? Det er oppe. Kig op. Ja, skyder. Jeg skyder med bordet. Jeg tror ikke, der sad nogen derop. Ja, vi skal ned. Der er to teamskutter på hver side. Hvorhenne? Han er død, ham der. Ja, præcis. Vælder. Lige her. Okay, vi skal fokusere på at komme ind mod zonen, hvis det er. Jeg har knocket dig lige her, jeg har knocket. Jeg har dig. To lapse, tror jeg. Lapse skal have hjælp. Jeg dør, ja. Hvor? Jeg sagde ikke, jeg skal sidde og stå. Ja. Ja, på den anden side. Åh. Ja, der er en UFO's venstre, hvis der er. Er det jer, der kaster næsten? Nogen næsten. Wow, de er herfra. Jamen, jeg er løbet. Den er smuttet. Jeg håber lidt, jeg kan finde en bil. Ikke bil. Hvornår startede du den? Åh, du har nok startet på til scene. Startede den lige præcis i sekund. Nej, Trotse! Okay, Peter, vi klarer det nu også to mod hele verden. Helt ud af den bil. Det var det dårlige. For helvede, jeg når jo aldrig at få jer op, når I vælger at lave sådan nogle lækre ting her jo. Ja, der var bare en ulv lige på. Jeg har tænkt, Charles, har du spillet det der et par gange? Altså, nu skal jeg fandme have wins. Nu gider jeg ikke mere. Ej, hvad er det, du laver der? Ej, hvor du vild, Charles. Nej, men han skal bruge den, så han kan løbe hurtigere. Ja. Der er også en til venstre for dig, bro. Lige til venstre, Nå, du er heldig der. Hvad tager han til? Jeg havde overhovedet. Bare bygge, og så bare skyde. Ja, det er for sindssygt, det der. Har der ikke så ingen over mig? Jo. Han er der. Sindssygt. Oh my lord. My lord. Hvor er du vanvittig, mand. Ej, det er for sindssygt. Hvad er det, vi sidder og er vidne til? Hvor er det ondt spillet. Vi har et win her, gutter. Nu er det altså ikke... Ja, det bliver vi nødt til. Tag dog den rocket launcher og flæk af de andre fem, mand. Er der nogen, der skyder på mig? Lige tror jeg... Ja, lige derovre til højre. Nå, det er der også. Der er bare en gris på mig. Så hvis du dør sådan en bæk, så flækker jeg det. Gør han ikke. Han har dem der. Hvad er det, vi videre til? Er du lige det, Pil? Jeg er for sindssyg! Hvor er de sidste små hunde? Hvor er jeg rider på? Åh, hvor er du vild, du rammer ham! Han sidder lige til bare derinde. Nej. Hvor? I'm not.
pågår? Jeg kan bare se de mest alene. Jeg har ikke engang set, at du rammer. Jeg kan se ham. Jeg tror, jeg har en idé om, hvad gør vi ved ham. Okay, jeg er klar til en 360 no-scope her. Nu bliver han sgu pickaxet. Let's go, gutter. Og så kan man bare trykke ready up. Yes, sir. Fedt, mand. Så fik vi endelig vores win. Travis Scott der.